God eftermiddag og velkommen til Curasight og deres Q2-præsentation. Der er jo i løbet af kvartalet været tre meget positive nyheder for Curasight relateret til deres pipeline. Dagens gæster fra selskabet er CEO Ulrik Krasilnikov og stifter samt forskningschef Andreas Kær. Velkommen til jer. Samtidig vil jeg også gerne lige byde velkommen til publikum, som lytter med i dag. I som altid meget velkommen til at stille spørgsmål under præsentationen, og så vil jeg fremlægge for ledelsen. I dag har Ulrik og Andreas taget med en lille video, som vi skal se. Den kommer inde i præsentationen. Og derudover så kan jeg nævne, at Curasight rent faktisk deltager på vores Life Science seminar, som allerede er i morgen. Så hvis man ikke når at stille alle sine spørgsmål i dag, vi er lidt begrænset på tiden og stopper her 13.30, jamen så har man mulighed for at vende tilbage igen i morgen, hvor de deltager fra 11.30 til 11.55. Med det sagt, så vil jeg gerne byde velkommen til Ulrik og til Andreas. Tak Claus for introduktionen, og mit navn er Ulrik Krasilnikov, og jeg vil sammen med Andreas Kær tage igennem vores interimrapport, og hvad der ellers er sket af gode nyheder her i det første halvår. Vi har forberedt en lille præsentation for jer, og den består blandt andet af de finansielle resultater fra første halvår. Derudover vil vi prøve at dykke lidt ned i de highlights, der har været i Q2, de tre gode nyheder, som Claus nævnte indledningsvis. Derudover vil vi berøre, hvad er vores nuværende fokus, og dernæst vil vi kigge på, hvad er det for nogle milestones, vi kan forvente at se ind i den kommende periode. Kigger vi på de finansielle resultater for første halvår og inklusiv Q2. Jeg vil kun tage første halvår, fordi det er ligesom det, der er bundlinjen af det hele. Så har vi stadigvæk et 0, når der står net sales, og det er jo et udtryk for, at vi er et udviklingsselskab fortsat, men på sigt så vil det jo komme til at og også at figurere beløb herop meget snart forhåbentlig. Kigger vi på vores samlede, eller vores gross profit, som er udtryk for den operationelle drift, jamen så er det, har vi jo opnået eller realiseret et tab på minus 13,5 millioner danske kroner sammenlignet med minus 5,7 sammenlignet sidste år. Og det er et udtryk for, at vi har øget vores udviklingsaktiviteter, men også i forhold til den øgede aktivitet, der er forbundet hermed. Ikke udtryk for, at vi ikke har brugt pengene rigtigt, men det er noget, vi forhåbentlig senere hen også kan rapportere, den gode fremskridt, der er, også på de indre linjer. Kigger vi på det samlede tab på driften for perioden 1. januar til 30. 6., jamen så summer det så op til 13,1 millioner, modsat 6,8 sammenlignet sidste år, og det er jo igen en samlet effekt af de øgede udviklingsaktiviteter, og også den, der er afmøntret i her. Kigger vi på vores samlede balance, så er den opgjort til 46,3 millioner per 30.6. modsat sammenlignet med 72,7 sidste år, og det er primært relateret til en mindre kassebeholdning og kasseposition i forhold til samme periode sidste år. Men jeg kommer lige tilbage til kassepositionen også. Vores equity ratio, den er stadigvæk solid, og den udgør 95,8 sammenlignet med 96,3 sidste år. Derudover så er vores earnings per share, den er så lidt større, eller mistet, eller man kan sige, tabet er lidt større. Det er sådan set dobbelt op. Det er minus 0,66 danske kroner sammenlignet med minus 0,34 sidste år. Igen en afledt effekt af den øgede aktivitet i selskabet. Hvad nok er vigtigt, og ikke mindst for et selskab som Curasight, det er, at vi per 30.6. stadigvæk har en god kasseposition, og det summer sig op til 32 millioner per 30.6. sammenlignet med 60 millioner sidste år, men det er stadigvæk et godt udgangspunkt, og det gør også, at vi har en velfundet, kan man sige, frem, i hvert fald til begyndelsen af det nye år med den cash-burning, vi har pt. Så jeg vil sige, alle andet lige, så er vi et godt sted pt. Så vil vi lige kort sætte nogle ord på de highlights, der har været i Q2, som var ret epokegørende for Curasights historie. Lige overskrifterne her, vi kommer lidt dybere ned i dem, men i hvert fald 1. maj annoncerede vi jo den her globale licensaftale med Curium inden for U-Trace og specifikt på prostatakræft. Vi kommer tilbage til det. Derudover så var vi heldige, eller ikke heldige, men vi var glade for, i hvert fald i primo juni, at kunne annoncere de prækliniske data med U-Treat inden for hjernekræft også.
og tilsvarende ultimo juni at kunne rapportere toplinje resultater for de investigator-initierede fase 2-studier, hvor man også har anvendt U-Trace i hjernekræft, som foregik inde på Rigshospitalet. Og derudover så er det vigtigt at sige, at en mere detaljeret rapportering af disse data vil ske her på en konference i Prag i september. Kigger vi på aftalen med Curium, jamen så er det en global partnerskabsaftale, vi har formået at indgå med Curium. Og det er man siger, en vigtig aftale for CureSight, fordi det understreger vores teknologi. Det understreger også vores strategi i, at vi fortsat vil være et udviklingsselskab, men vi søger så partnerselskaber med større farmaselskaber, som både har fabrikationsmuligheder og så også har mulighed for at tage produktet på markedet. Og det er lige netop det setup, som muliggør med os, at vi også kan få U-Trace på markedet ved hjælp af, eller i samarbejde med Curium. Derudover så har det også den gode effekt, at vi kan i hvert fald er berettiget til at få op til 70 millioner US-dollar, det er cirka en halv milliard danske kroner, i henholdsvis udvikling og kommercialiseringsmilestones, foruden det også at opnå en pæn royalty, at det salg, der efterfølgende bliver genereret. Men det her, det understreger, at den strategi, vi kommunikerede sidste år i begyndelsen af februar, at den er vi også at vi evner at levere på den, både i forhold til at tiltrække de rigtige partnere, men også at kunne lave en samarbejdsaftale, som kan understøtte vores strategi videre frem, og så vi kan få både U-Trace og U-Tweet på markedet. Ganske kort omkring Curium, det er bare for at understrege, jeg vil ikke gå ind i alle tallene her, men det understreger, at det er en global partner, vi har signet op med, og de er dermed også er nogle af de største inden for det område her globalt. Så en rigtig god aftale for CureSight. Kigger vi dernæst på den kliniske portefølje og hvad vi har annonceret her i Q2, jamen så rapporterede vi jo det prækliniske studie med U-Treat. Det er jo så behandling af aggressiv hjernekræft, også kaldt glioblastom, hvor vi er i stand til at rapportere data herfra, og at der er en forventning om, at det vil have en positiv effekt på behandling af hjernekræft. Og dermed også i første omgang vil kunne supportere, hvad er det for nogle patienter, der vil være egnet til at modtage den her behandlingsform. Men det kommer Andreas tilbage til. Endelig så var vi omsider lykkedes det os at rapportere også nogle topline results på vores fase 2 studie i U-Trace i aggressiv hjernekræft. Og det er også noget, der er meget opløftende, dels at det har vist studiet, at det har en prognostisk tilgang, og også at det kan vise, at hvordan overlevelsen er i de her patienter. Derudover så viste det også, at 94% af glioblastompatienter var UPAR-positive, og det vil sige, at vores U-Trace med stor sandsynlighed kunne opfange de patienter, som har high-grade gliomas, altså aggressiv hjernekræft. Og endelig, så det her sammen med de annoncerede prækliniske data, så supporterer det så også, at vi har mulighed for at forfølge det, vi kalder det diagnostiske approach, eller hvor man kombinerer både diagnostik og terapi, men det kommer Andreas også tilbage til for at forklare, hvorfor det er hensigtsmæssigt for en patientbehandling, og også for sundhedsvæsen. Men meget, meget opløftende resultater også, også i forhold til den videre udvikling af denne her indikation. Så vil jeg give ordet videre til Andreas, som vil kigge på vores nuværende fokus og også de videre milestones. Jamen, tak Ulrik. Og som Ulrik netop nævnte, jamen, så kan man sige, at de her tre milepæle, vi har opnået indtil nu, eller i det seneste halvår her, er utrolig væsentlige for at gå videre og den plan, vi har lavet. Bare for at erindre om, at vores fokus, vores teknologi virker jo på tværs af solide tumorer, det vil sige stort set alle cancerformer, men vores fokus er på hjernekancer og prostatacancer. Og hvis man lige kort siger med hjernekancer, så det, der er sket, det er jo, at nu er der tjekket af her, at vi har vist, at U-Treat, det virker
til at behandle patienterne, eller dyremodeller, men det er humane tumorer, så der er tjek på det, og så er dataudlæsningen kommet fra fase 2-studiet, det investigatorinitierede, i patienter med U-trace, der viser, at stort set alle de her tumorer de er positive. Så man kan sige, at den samlede pakke for at sige, UPAR og U-trace, vores stoffer, når hen i tumorerne, det er relevant at gøre i hjernekræft, og i en dyremodel af den her humane hjernekræft, der virker U-treat. Så det er sådan set den pakke, der vil danne baggrund for, at vi nu skubber det her forud inden for hjernekræft, efter det diagnostiske koncept, altså hvor man først laver et billede, ser om der er et optag, og efterfølgende kommer med en terapi. Så der er ikke flere undskyldninger for ikke at kunne gå fremad og være optimistisk omkring de her studier. Og den anden del er jo så prostatacancer, hvor vi forløbig forfølger primært imaging, og det er det, vi gør i partnerskab med Curium, en stor kommerciel spiller, som jo også er en blåstempling af deres teknologi, at de går ind i det. Og når vi forhåbentlig får en registrering, så vil de jo også være behjælpsomme med at få det ud over rampen og komme ud og hjælpe flest mulige patienter. Så har vi også de her andre to indikationer, neuroendokrine tumorer og head and neck, og det vil vi ikke snakke så meget om i dag, fordi fokus er på de andre lige her og nu. Vi synes jo, det er vigtigt lige at erindre om, hvad konceptet er, fordi vi jo nu ligesom har banet vejen for, at nu er vi klar til at gå videre med det her diagnostiske princip med U-trace og U-treat, og vores to stoffer, som binder sig til det samme sted. Og det hele går jo ud på, at man laver en mere skånsom form for stråleterapi, i stedet for at man laver stråleterapi udefra, hvor man også rammer rask væv, så sprøjter man den ind, og så går terapien selv hen og sætter sig på cancercellerne. Og det har vi jo lavet en video omkring, som viser, hvordan det koncept er, U-trace og U-treat, det diagnostiske princip, hvordan de her to stoffer hjælper hinanden eller understøtter hinanden, og der er en stor sandsynlighed for, at vores terapi vil virke, fordi vi på forhånd kan se, om det kommer derhen ved hjælp af U-trace. Så den tænker jeg, at vi lige vil se, og så vil jeg kommentere lidt på den efterfølgende. More than 50% of all cancer patients would at some time receive external radiation therapy. However, traditional radiation therapy also irradiates healthy tissue, leading to serious side effects. This limits the use and impact of the therapy. Curasight has developed a new type of radiation therapy that solves this problem. Curasight's technology builds on the principle called targeted radionuclide therapy. Here, the patient is not irradiated from the outside, but instead a compound is injected into a blood vessel from where it automatically seeks out the cancer and any metastasis, and from there sends out radiation. The range of the radiation is just 1 millimeter, and therefore only the cancer and not the healthy tissue is irradiated. In contrast to traditional radiation therapy, Curasight's method can also be used to treat patients with widespread disease. Our compound targets UPAR, a receptor expressed in cancers, but not in normal tissue. But how can we know if the therapy reaches the cancer? The answer is with imaging. Using the exact same UPAR targeting compound as for therapy, but modified for imaging, we can exactly predict where the therapy will work. This is called the theranostic principle. By starting with imaging, only patients with a clear tumor uptake will proceed to targeted radionuclide therapy. This is personalized, tailored therapy. Although UPAR theranostics can be used in most tumors, we will start with glioblastoma, an aggressive brain tumor, as a first indication. Glioblastoma has a poor prognosis, with half of all patients dying within 1 year. 10% of these patients are children.
Ja, og så er vi tilbage igen. Jeg håber, videoen kunne ses. Ellers vil jeg lige ridse nogle af hovedpunkterne op fra det, at det er jo sådan, at vores diagnostiske platform, den består af U-Trace, som er til billeddiagnostik, og U-Treat, der er til behandling. Det er samme stof, der binder sig til canceren, men den kommer i to versioner, en til diagnostik og en til terapi. Og terapi og diagnostik trukket sammen er netop der, hvorfor det hedder teranostisk. Den biomarkør, det håndtag, vi benytter på kræftcellerne, er UPAR, og det er det samme, som både U-Trace og U-Treat binder sig til. Og det smarte ved det target, det er, at det er udtrykt i cancerceller, men ikke i nogen nævneværdig grad i normale celler. Og på den måde, når man så armerer det med skadelig stråling, som kan behandle kræften, ja, så får man mindst mulig bestråling af rask væv. Og det er den måde, at det er præcisionsmedicin eller personlig medicin, og det er mere skånsomt, end hvis man behandler eksternt med en strålekanon. Vi taler jo om, at vi kan bruge de to sammen, og vi plejer at sige, what you see is what you treat, fordi at det her er en patient fra fase 2-studiet i patienter med hjernekræft, og her til venstre kan man se tumoren, der er hvid på en MR-scanning, og til højre kan man se, hvordan U-trace fordeler sig. Og her kan I se i krydset, at der, hvor det er rigtig varmt, hvor det er rigtig rødt, det er der, hvor optaget er højt, mens i den omkringliggende hjerne er der meget mørkt, og det er udtryk for, at der stort set ikke er nogen binding i normal hjerne. Så det her billede, det viser i virkeligheden, hvordan vil terapien fordele sig. Og sådan en patient her, jamen, der ved vi, at stoffet vil komme ind og behandle, og derfor er der gode muligheder for, at det vil være effektivt. Det der med U-Trace også er muligt, det er simpelthen, at man kan gå ind på forhånd og sige, ved vi, det vil virke. Hvis vi nu forestiller os det billede, vi så inden her, og der ikke havde været noget optag, ja, så ville det jo være en patient, man ikke ville behandle, fordi man ved, at behandlingen vil ikke nå derhen. I parentes bemærket, som Ulrik nævnte, så viser fase 2-studiet, som bliver vist ved den her kongres i flere detaljer i september, at 94% af de her aggressive tumorer faktisk havde et højt optag. Så det er i virkeligheden meget få patienter, der ikke vil kunne modtage den her behandling. Så samlet set, så er det en meget mere skånsom måde. Stråleterapien, som U-Treat har, den rækker højst en millimeter, og det vil sige, at man bestråler ikke bare væv, der ligger i nærheden af kræften, men kun selve kræfttumoren. Det her er en lidt anden måde at vise det på, fordi her kan vi se, det er et tværsnit gennem hjernen af en patient, det er en tegning i det her tilfælde, og hvis man bruger traditionel stråleterapi, ja, så vil strålekanonen stråle fra flere retninger. Her er der vist tre forskellige vinkler. Og selvfølgelig samler strålingen sig mest inde i tumoren, det er der, hvor det er rødt, men hele det område, der er grønt og gult og orange i den normale hjerne, får en ganske pæn bestråling. Og det er faktisk bestrålingen af restvæv, der som regel begrænser, hvor meget ekstern stråleterapi man kan give. Hvis man giver U-Treat, ja, så er det jo sådan, at man giver det ind i blodbanen, og så søger det sig selv hen til tumoren og binder sig der, hvor tumoren sidder. Og det er derfor, man til højre kan se en illustration af, hvordan det er langt mere koncentreret i tumoren, men ikke i den normale hjerne. Og det er i virkeligheden bare en tegning af det billede, I så af patienten, hvor det lyste rødt midt i tumoren. Så lidt fremtidens stråleterapi, tror vi, og mange andre, det her princip med, at man indgiver stråling, der selv søger hen til tumoren. Man kan også nævne, at en yderligere fordel ved det princip er, at det behandler også sygdom, der er spredt. Hvis der er metastaser over hele kroppen, kan man bruge U-Treat-princippet, men man vil aldrig kunne lave ekstern stråleterapi, for man vil simpelthen komme til at give for stor en stråledosis til rask væv. Sådan at hvis det skal virke, ja, så kan patienten i princippet ikke overleve at få så meget stråling til rask væv. Så meget, meget spændende, synes vi, vejen er banet for, at vi forfølger vores strategi, som vi nævnte med det her, at vi i hjernetumor nu både har behandlingseffekten,
i dyremodellen, og vi har imaging data i patienterne, og det er det, der skal til, at vi kan skubbe terapien fremadrettet. Og så prostata, som vi tidligere har været lidt mere inde i detaljer, det er så at sige et projekt, vi bare nu skubber fremad på fuld fart i samarbejde med en kommerciel partner, Curium, der er ledende inden for det her område. Som det allersidste vil vi bare lige sige, jamen, hvad har der så været, og hvad kommer der af spændende highlights her i 2023? Det, som vi allerede har nævnt, det er de to øverste linjer, altså resultaterne fra det kliniske studie og fra U-Trace, der er kommet, og tilsvarende i U-Treat. Og så skal vi også sige, at på prostatadelen, der var en del af hele processen, at nu skubbe det videre ind til patienter, det er, at vi har haft det, man kalder et pre-IND-møde med FDA, hvor vi har fået respons, hvor de så at sige har vurderet vores udviklingsplan og svaret på de spørgsmål, vi havde. Og det er sådan set det, der danner basis for, at vi nu kan give fuld skrue på at skubbe det her videre til at gå frem til de store kliniske trials og så forhåbentlig en godkendelse efterfølgende. Hvad der kommer til at ske det næste halvår er, at vi vil komme med data på yderligere U-treat-behandling i dyremodeller af human cancer, i yderligere en cancerindikation, så at sige vise, at vi ikke bare kan bruge det i en enkelt kræftform, i parentes bemærket, vi tidligere viste, at det virker i prostatacancer og i kolorektal cancer, altså i tyktarmskræft, men vi kommer til at vise det for yderligere en cancertype her i anden halvdel, altså vi kommer til at offentliggøre de data, når de er klar. Og så kommer vi til at indsende ansøgningen om clinical trial, det vi laver sammen med Curium i EU, og så endelig så kommer der det her, så kommer der også, det er en anden ting, der vil blive præsenteret ved den opkommende kongres i Prag, nemlig vi vil for første gang præsentere data også fra lungekancer, hvor vi har lavet U-Trace. Det er data, der ikke tidligere har været offentliggjort, og det lægger så at sige endnu en indikation på vores pipeline på længere sigt, men altså en ny kræftform, hvor vi også har haft et studie med U-Trace. Ja, så med det så synes vi, det har været et ualmindeligt spændende halvår, og det næste halvår bliver ikke mindre spændende. Der sker en masse ting, og tingene går vidtgående efter planen, og noget af det måske endda over forventningen, fordi vi har fået så stærke data foreløbig. Så tak, fordi I lyttede med. Tak for den præsentation af filmen, Andreas, og også tak til dig, Ulrik, for indledningen. Og med det sagt, så åbner vi så op for spørgsmål. Og lad os lige starte op med Curium-aftalen, Ulrik og Andreas. Det var jo, som jeg også nævnte, selvfølgelig på U-Trace, og det var i prostatacancer. Når nu I går ind i næste fase, hvornår udløser det så de milestones, som I har beskrevet i pressemeddelelsen? Er det først, når I er færdige med fase 3, eller vil der være noget i begyndelsen af fase 3 også, som så kan være med til at finansiere det? Vi ved jo alle sammen, fase 3 er jo der, hvor man virkelig brænder penge, når man er en forskningsvirksomhed. Ja, jeg kan indlede, så kan du følge op, Andreas. Men altså, det, der er lagt op i aftalen, det er, at en del af vores udviklingsarbejde i samarbejde med Curium, det skal de være med til at finansiere. Men det vil jo, i og med, at det er milestones-baseret, så vil det sige, at vi skal jo kunne påvise nogle givende resultater, inden at det udløser penge. Men der vi forventer, eller det vil være med til at finansiere en væsentlig del af vores udvikling af U-Trace, til vi kan få en regulatorisk godkendelse hos FDA og EMA. Ja, jeg har egentlig ikke noget til for jer. Altså det er en væsentlig støtte. Det kan ikke alene finansiere det, men vi har jo også andre midler, og det er en attraktiv aftale, selvom detaljerne jo ikke er offentliggjort i den, men det er klart, at de store beløb udløses selvfølgelig lidt senere. Det er klart, og det er helt klart en meget spændende og interessant, og verificering af jeres trace, absolut.
Så nævnte du, Andreas, lige kort, at du rammer 94% af de patienter, som så har en tumor. Og nu ved jeg godt, at det er jo et ubehandlet kræfttype, vi taler om i dag. Altså hjernetumor, det er ganske, ganske voldsomt. Og det er selvfølgelig bedre, at vi rammer 94 end 100. Har man nogen mulighed for, eller er det fordi UPAR ikke er repræsenteret i de sidste 6%, man ikke rammer dem? Ja, altså det er et rigtig godt spørgsmål. Altså det, man kan sige, det er, for praktiske formål, så rammer vi nok alle af de aggressive tumorer. Altså nu er diagnostik, når patienter de bliver inkluderet, og man har set på MR-scanning, man har taget biopsi, det er ikke altid 100% træfsikkert. Og man kan sige, at UPAR, det er jo en markør for aggressivitet. Jo højere UPAR er, jo dårligere går det ind, jo kortere lever man. Og det vil sige, at de få patienter, der ikke udtrykker UPAR, de har altså også en mere godartet udgave af sygdommen. Og man kan måske endda være, det er ikke noget, vi kan sige med sikkerhed, men det er så få i det her tilfælde, og vi ved, at den her type hjernekræft stort set altid udtrykker UPAR meget højt. Så spørgsmålet er, om de 6%, der er, i virkeligheden ikke er den mest aggressive form. Eller man kan også sige det på en anden måde. Det er så heldigt med UPAR, at hvis UPAR er lavt, så er prognosen god, og så er behovet for den behandling også væsentligt mindre. Så man kan sige, det gælder også for eksempel prostatakræft, det er det, vi udnytter der, hvordan vi kan se, om folk har en aggressiv eller ikke aggressiv. Så dem, der har et lavt udtryk, jamen det er også mere fredelig sygdom. Så svaret er egentlig, at dem, vi gerne vil behandle, kan vi behandle. Yes. Jamen, det er et rigtig godt svar på det spørgsmål. Så lige til selve data, altså præklinisk data på U-Treat. Andreas, hvad har I set af bivirkninger så far i dyremodellerne? Ja, det er et super godt spørgsmål. Der har vi ikke set nogen. Altså det man gør, det er, at man følger... men det er klart, at man kan jo ikke lave et spørgeskema til musene. Så der er sådan en række accepterede ting, man kigger efter. Og man kigger blandt andet efter vægttab. Det er ligesom udtryk for almindelig mistrivsel, hvis man ser vægttab. Og så gør man det, at man tager organerne ud, og så kigger man på dem, ligesom patologen ville kigge på væv fra mennesker. Og der kigger man særligt på de organer, man ved er lidt kritiske, som nyre og lever, og ser, om der er nogen tegn på celledød der, eller noget, der påvirker der. Og man kan sige, at på de mål, der har det været rent studiet. Det er relativt grov metode, og det er klart, at der ligger i selve terapidelen, vil man lave et stort, decideret, det man kalder toksikologistudie, hvor man med meget højere doser, end man har tænkt sig at give patienter, kigger, at der ikke sker noget med de forskellige organer. Så det er ligesom en del i pakken, når man går fremad. Det er klart, at det er, og der bliver det netop forholdet mellem, hvordan virker det på kræftsvulsten, hvor stråleterapien jo gerne skal virke, og hvor meget stråling bliver der så givet til det omkringliggende væv, og der skal jo helst ikke gives mere, end at det ikke yder nogen skade. Så det vil selvfølgelig være inde. Men der har vi jo fordelen, at når vi har scanningerne, også i patienter, så ved vi jo, hvordan det fordeler sig. Det vil sige, vi har allerede regnet på, hvor meget stråling, hvis U-trace, du kan sige det på den måde, at det vi kan gøre, det er, at fordi det er samme stof, og det binder på samme måde, så kan vi lave beregninger på, hvis U-trace havde været U-treat, hvor meget stråling havde det så givet. Og der kan vi så regne os frem til, at der når vi ikke de kritiske niveauer for de kritiske organer, som for eksempel nyrer og lever. Og det vil sige, at der er også en slags grønt lys for at gå videre. Så er det klart, når først man går i patienter, så starter man jo alligevel forsigtigt doseringsmæssigt. Det skal man gøre,
Fordi det kan godt være, at man kan regne sig frem til noget, men man skal helst også se det, når man rent faktisk gør det, at det er sikkert. Men vi har lavet de beregninger på baggrund af U-Trace i patienterne og beregnet, at det skulle være sikkert. Det vil sige, når du så har lavet de toksologiske kan man sige, test, og du har de her prækliniske studier, så man siger, så har vi så et tag herop for, hvor meget man kan give, inden at det begynder at give skade. Ja. Når I går ind i fase 2 og skal til at teste på patienter, så vil I så starte lidt over gulvhøjde, og ja, så stille og roligt køre patienterne ind. Præcis. Og så vil man i princippet, hvis det er nødvendigt, også kunne gå over. Der er jo en vis safety margin på de beregninger, man laver, så der er man sikker på, at der ikke sker noget. Og det her er jo en frygtelig sygdom. Så hvis det kunne tage ud til, at man kan få endnu bedre effekt ved at gå lidt højere op end det, man har beregnet sig til, så kan man med de sikkerhedsforanstaltninger, der er, godt i virkeligheden også passere det. Men vores beregninger siger, at vi skulle få god nok effekt, uden at behøve at gøre det. Super, mange tak. Så lige tilbage til, til hjernekræft, og altså, vi ved jo, at U-Treat, som sagt, der ligger vi jo noget tidligere i faserne, I gav begge to indtryk af, at der vil selvfølgelig speed op nu, skal starte fase 2 studie op på det, kommer I helt sikkert tilbage til, og så har vi jo så U-Trace til hjernekræft også, eller svære tumor i hjernen. Nu lavede I jo en partneraftale med Curium på prostata. Vil I søge en partner på begge, altså det diagnostiske, vil I søge en partner på begge dele i så fald, og er det noget, vi skal forvente os ske nær eller fjern fremtid? Jeg skal lige sige, inden Ulrik svarer, ja. så vil jeg lige sige, det er et fase 1-2 studie, man laver med U-Treat, fordi U-Treat har jo ikke været i patienter endnu. Nej. Og det vil sige, at det var mere så, at vi lige var enige om det, at det er jo et first-in-human-studie, som er sådan en kombination af fase 1 og 2. Ja, tak skal du have. Det er sikkert, og at det virker. Ja. Altså, det jeg vil sige, og kan sige, PT Claus, det er jo, at for det første, partnerskabsaftalen med Curium, det er jo kun på U-Trace, og det er jo primært diagnostik, de fokuserer på i første omgang. Om de også vil gå i U-Treat, eller man siger terapidelen, det er stadig usikkert at sige noget omkring. Men der er ingen tvivl om, at den her annoncering af vores partnerskabsaftale med Curium har gjort, at der er andre selskaber, der er vågnet op og sagt, det her må vi kigge nærmere ind i. Og vi har dialog med forskellige potentielle partnere, men hvad det vil afføde endnu, det er for tidligt at sige noget om. Det er stadigvæk fugle på taget. Men der er ingen tvivl om, at det her det understreger jo, at vi har fat i noget, der er ret interessant, også ikke mindst for hjernekræftpatienter og den her type, som jo har været vanskelig at gøre noget i. Der er jo ikke sket noget i 15-20 år inden for det område her på glioblastom. Så bare det at kunne gøre noget på levetidsforlængelsen vil jo være virkelig en forbedring for rigtig mange patienter. Så det korte svar er, det har, der er interesse i den her indikation også, og ikke mindst ud fra en diagnostisk approach, altså hvor man kombinerer diagnostik og terapi. Ja. Og Ulrik, måske det også værd at supplere, at vi har været meget opmærksomme på det ved aftalen med Curium, som udelukkende er det lille hjørne, der hedder U-Trace i prostatacancer. Så vi har fuld frihed til at indgå aftaler i U-Treat for alt, men også U-Trace for alle andre indikationer. Så vi er ikke begrænset af den eksisterende aftale på nogen måde. Nej, bare lige kort, og det er jo rigtig interessant, og som jeg også nævner, altså når man laver sådan en fin aftale, så er der jo en masse, der vågner op, fordi det er jo virkelig en blåstempling på et eller andet sted. Og også Curium er jo ikke et helt ukendt selskab inden for det her område. Nu prostatacancer, det ved vi jo alle sammen, det er jo lige så almindeligt som brystkræft for kvinder, som det er for prostatære for mænd. Men hjernekræft, jeg ved, I før har nævnt nogle tal, fordi der er jo slet ingen behandling i dag. Det er jo selvfølgelig et væsentligt mindre marked, men det er stadig et meget stort marked. Kan I ikke lige bare kort sætte nogle tal på, så vi ved, hvor vi er henne af? Ja. Jamen altså, sammenlagt, så er der ca. 65.000 nye tilfælde hvert år, når man tager USA og EU til sammen. Og ud af de 65.000, så vurderer man cirka halvdelen, cirka 30.000, de har det, der hedder high-grade gliomas, altså det, som Andreas også highlightede i præsentationen her. Og de vil være modtagelige for hvad det hedder, U-Treat-behandlingen.
Og kigger man på, i og med at vi forfølger det diagnostiske princip, så skal de jo, patienten jo først have U-trace for at se, om de så er modtagelige for U-treat også. Men det, der er interessant ved U-treat, det er, at de priskoder, der er for den type behandling, de er jo mange gange højere, og der bruger vi typisk noget, der hedder Lutathera som benchmark. Det er jo så et af Novartis produkter, da de købte AAA for en del år siden, men det er jo Lutathera bliver brugt inden for neuroendokrine tumorer og er en serie på 4, og den bliver så reimbursed, altså refunderet med, hvad der svarer til, 170.000 euro per patient. Så man siger, hvis man kan løfte det over en til en i forhold til U-treat på hjernekræft, så er det jo også et kæmpe marked, vi kigger ind i. Altså det totale accessible marked, altså det er jo cirka på 5 milliarder euro, hvis man ganger lige over med de reimbursement codes, der anvendes PT. Så det er jo også derfor, det er ret interessant. Først og fremmest ud fra et patientsynspunkt, men også ud fra en mulighed for at få nogle af de her udviklingsomkostninger tilbage igen i CureSci, eller i samarbejde med en big pharma. Super. Jeg har lige et sidste spørgsmål, for jeg ved, I har en bagkant, og der er et spørgsmål stadig lidt på UPAR-indikationen, Andreas. Nu nævnte du lungekræft. Du nævnte jo, at der er jo en forskel på, hvordan markøren den viser aggressiviteten, men er det den samme markør, om det er i endetarmen, i lungerne, i hjernen eller i halsen? Ja, det svaret er ja. Det er en markør, det er jo en del af det, der gør, at kræft spreder sig. Det er noget, der nedbryder omkringliggende væv. Og det synes vi jo selv i CureSight er noget af det geniale, fordi de to eneste produkter, der er godkendt i dag, der benytter det her princip med målrettet stråleterapi, de er faktisk begge to. Det ene var det, Ulrik nævnte, Lutathera, det er til neuroendokrine tumorer. Det er en receptor, der stort set kun er på de tumorer. Og det andet produkt er Pluvicto, også købt af Novartis, og det går på noget, der hedder PSMA, og det er specifikt på prostata. Så man kan sige, at i modsætning til de to, så arbejder vi på et produkt, der kan bruges på tværs af cancertyper. Og det er jo måske det, man også skal forstå, at når nu for eksempel vi skal i hjernekræft med U-treat og U-trace, så skal vi jo ikke udvikle U-trace en gang mere. Det er jo det, vi gør sammen med Curium nu. Og så har vi et færdigt kommercielt produkt, GMP, og godkendt i alle ledere kanter. Og det kan vi direkte løfte over. Når vi så har udviklet U-treat til hjernekræft, jamen så kunne vi, hvis nu studierne med lungekræft ser interessante ud med U-trace, så kan vi direkte løfte U-treat-produktet over og lave afprøvning i lungekræft. Så man kan sige, at vores pipeline har mange linjer, men der er rigtig mange af dem, der er det samme produkt. Det kræver selvfølgelig selvstændige studier, men det kræver ikke en ny kemiudvikling. Det er ikke sådan, at hver indikation har sit nye stof. Og det gør selvfølgelig, at det bliver hurtigere og hurtigere, flere indikationer, man er på. Så det er cancer-specifikt, men ikke cancer-type-specifikt. Og det er faktisk meget, meget unikt for teknologien. Så vi har valgt noget, der er bredt udtrykt på cancer og på de aggressive. Jamen tak for det, Andreas. Og jeg siger tak både til Andreas og til Ulrik for en rigtig, rigtig god præsentation. Og jeg vil også sige tak til deltagerne for de gode spørgsmål. Og lige en lille reminder. Som sagt, så deltager CureSight på vores Life Science seminar i morgen på engelsk, hvor vi vil dykke lidt mere ned i pipelinen, selvom jeg synes, vi kom pænt i dybden i dag. Så med det sagt, så håber jeg, at alle vil få en rigtig god eftermiddag, og takker for i dag. Tak. Tak i lige måde.